Scar. Never called you. Twice. Hello. Snyder du i min Pikachu? Det gør jeg. Jo, det var. Nej. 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 Hey. Og se det der stripper. I knew that. Stripper. Yes, ja. Hvem er stripper? Stripper. Hvad så? Jeg siger stripper, okay? En stripperpige. Jeg ved det. Jeg troede, det sagde en stripper i. Du ved godt det der med at... Jeg synes, du er lidt voldelig. Det gør vist ondt, tror jeg. Svin, skal jeg meget Pikachu. Wow. Fast i en lås på mig selv, faktisk. Det blev en hindu. Ja. Det blev en hindu. Den er hul i panden. Det er en hindu. Det er en hindu. Så iskold. Der er ikke noget galt med John. Nå. Jeg er ligesom hårdt hoved. Se. Tag det sådan her.